vi nået frem til præmieoverrækkelserne, og som altid er det jo sådan, at vi er jo høflige og venlige mennesker i paraden. I hvert fald uden for døren. Nej, det er vi selvfølgelig også ikke. Men vi starter selvfølgelig med kvinderne. Og vi starter med Kata Junior for ung seniorpiger, som er mellem 16 og 20 år. Og jeg kan sige, at der er en del tredjeplads til fra Horsens Shotokan, Nia Harinet, og fra Holstebro, Nana Skau. Og en sølvmedalje fra Musashi i Valby til Camilla Andreasen. Og mesteren i denne klasse kommer fra Aarhus som end og har lidt langt hjem, men så kan hun da i hvert fald hygge sig med, da hun er blevet guldvinder i dag. Nummer 122 fra Aarhus Shotokan, Ida Larsen ledet. Jeg giver lidt tillykke til Kata Junior og seniorpiger. Så er vi nået til den kategori, der hedder Kata Senior Kvinder. Og det tredjeplads går til fra Holstebro, Louise Varm, og fra Musashi, Camilla Butz. En sølvmedalje til Struer Karate ved Kathleen Sinaya. Mesteren og guldmedaljetager i år kommer fra Klostrup Karate Klub Jujikai og hedder Dina Kø. Rigtig hjertelig tillykke til Kata Senior Kvinder.